I dag skulle vi vel egentlig haft en udsendelse i vores serie Politik ved Bæltet, men der er indgået et budgetforlig uden om Socialdemokratiet. Derfor kalder vi udsendelsen Uden for Budget. Og byder velkommen til dig, Christian Bruun, borgmester, tak. Og Søren Larsen, første viceborgmester. Christian Bruun, hvordan er det, at der er indgået et budget, hvor du ingen indflydelse har? Det er en noget underlig oplevelse, kan jeg roligt sige. Vi havde jo bestræbt os på at lave nogle forhandlinger, hvor vi, som vi jo altid har gjort, i hvert fald har gjort de sidste 10 år, samlede byrådet så meget, som det overhovedet kunne lade sig gøre, om et fælles budget. Det skete så ikke den her gang, må vi konstatere. Det er en underlig fornemmelse. Det er jo jeres to faste støtter, der har skiftet side, nemlig Socialistisk Folkeparti og Enhedslisten. Ja, det er det jo i hvert fald på papiret, kan man sige. Altså, fordi i de 10 år, der er gået, altså fra 14 til nu, der har vi jo ikke sådan udnyttet et rødt flertal nogensinde, så selvom man kalder dem vores faste støtter, så har vi jo netop formået at være dem, der samlede byrådet, og sørget for, at vi kunne samarbejde på kryds og tværs og hen over midten. Man må da i den grad sige, at de har fundet hinanden hen over midten, men det er måske i virkeligheden uden midten den her gang. Søren Larsen, som gruppeformand, er du så en vred mand? Nej, det er bestemt ikke. Det her, det er jo en del af det politiske spil, og som Christian var lidt inde på, man kan jo gribe sagen an på flere forskellige måder. Vi har som borgmesterbærende parti, har vi jo, jeg vil ikke sige altid, men i hvert fald de sidste 10 år, har vi jo forsøgt på at lave så brede forlig som muligt, fordi for os har det været vigtigt at inddrage flest mulige vælgers mandat i den udvikling, der skal ske for Fredericia. Vi kunne måske godt have lukket det her allerede den første formiddag med 11 eller 12 mandater, og så var det det. Men for os har det altid været vigtigt at få inddraget flest muligt. Vi har aldrig smidt nogen ud af et forlig. Der har nogle enkelte gange været nogen, der har gået, der ikke har kunne se sig selv i den samlede fælles løsning. Men for os har det været vigtigt at kunne inddrage alle i de beslutninger i det omfang, det er muligt. Christian, det jeg har en fornemmelse af, når jeg nu har talt med samtlige gruppeformænd, og så først Søren Larsen nu, det er, at de føler sig ikke hørt. De føler ikke, at du har lyttet til de ønsker, de har. Ja, det er lidt underligt, fordi, det der egentlig har skilt os, det har hovedsageligt været finansieringen. Og det er jo tricket. Altså, man kan jo godt have ønsker til et budget, men der skal jo også findes penge til at gennemføre dem. Og der har vi jo prøvet at være loyale over for kommunen, for kommunekassen, og for egentlig, at økonomien i kommunen sådan generelt hænger sammen. Og så synes jeg faktisk ikke, at vi nogensinde nåede derhen til, hvor det egentlig var ønskerne, vi handlede om. Det her, det var mere at egentlig at få skåret så meget ned på besparelseskataloget som muligt, og så samtidig have en balanceret og fornuftig kommunal økonomi. Det sjove, det er jo, når vi kigger på det driftsbudget, som vi har udarbejdet. Vi udsendte jo vores budgetforslag kl. 15 i eftermiddags. Vi gik væk fra den der fælles skitse, vi arbejdede på i går aftes, der skulle rumme flest muligt. Og så lavede vi et rent socialdemokratisk, et socialt og et økonomisk bæredygtigt velfærdsbudget. 95%, tror jeg, eller sådan noget, af de punkter, de er totalt identisk med budgetforliget, der er i dag. Som vi så kl. 16, så det er mærkeligt, at man ikke har kunne snakke sammen om det. Det er mærkeligt, at man ikke har rakt ud til os for at høre, om vi vil være en del af det arbejde også, og indgå i et politisk forlig. Men den invitation har simpelthen ikke været der. Borgmester? Ja, men jeg er jo meget enig med Søren. Man kan jo sige, at man kan jo næsten se, at det vi sender ud som socialdemokrater her i dag, i god tid før det så endelig budgetforlig, Jeg har svært ved at se, hvad det var, de ikke kunne se sig i. Men det har måske i virkeligheden mere handlet om nogle andre signaler, når det kommer til det. Jeg vil sige, det er, altså, og det er sådan ud fra en sådan betragtning af, hvad der er sket. Altså, jeg har egentlig stor respekt for, at det lykkedes dem. Det lykkedes Tommy at få samlet tropperne på den måde, udenom Socialdemokratiet. Det er godt spillet, hvis man må sige det, altså udtrykke det på den måde. Men det er da træls for Socialdemokratiet at se, at dem, vi har favnet tidligere på den måde, går en anden vej.
du er gammel nok i politik til at vide, at når nogen af de der bedstefisere siger, at vil du have en ven i politik, så køb en hund. Og du har jo en hund, ikke? Jo. Ja. Det er rigtigt. Men det, jeg også kan høre på partierne, det er, at de føler sig meget mødt af en mur. De kommer ind til blandt andet Søren, dig og jeg mener også David Guløv har været forhandler for Socialdemokratiet. Og så embedsmændene. At det måske ikke er den rigtige forhandlingstaktik, I har brugt. Men det, de kommer ind til, det har været partiet. Mig som borgmester, Søren som gruppeformand og David, som jo egentlig mest har taget notater for os. Og embedsmændene har jo ikke siddet ved forhandlingsbordet. De har været tilgængelige i lokalet, så de kunne svare på faktuelle spørgsmål. Men de har jo ikke indgået i forhandlingerne. Så det kan jeg slet ikke genkende på den måde. Men altså, ja, døden skal jo have en årsag. Søren Larsen, de beskriver det sådan, at de simpelthen bare mødtes, og først da de finder ud af, skal vi sige, som jeg forstår det, at vi er enige om sådan hovedpunkterne. Først der ringer de til kommunaldirektøren og fortæller, at der er flertal udenom Socialdemokratiet. Er det ikke en fornuftig måde at arbejde sammen på at mødes i plenum og så diskutere, til man når en vis form for enighed? Det kan det være i nogle situationer. Nu har jeg siddet med i rigtig mange budgetforhandlinger efterhånden, og jeg tror ikke, der har været to, der har været ens. Og hver gang vi har haft en sådan budgetproces, så har vi snakket sammen efterfølgende, hvad var godt og hvad var skidt, og vi har simpelthen prøvet forskellige former af. Nogle gange kan plenummodellen være god. Den tror jeg også måske, vi var endt op i den her gang, men ud fra hvad jeg hørte på det tidspunkt, i går aftes, der var det ikke min vurdering, at vi var nået dertil endnu. Det var min vurdering, at der simpelthen var for mange ender, der strittede i hver sin retning, og dem ville vi gerne prøve at se, om vi kunne løsne lidt op først, inden vi i givet fald satte folk sammen. Altså, jeg kan jo tilføje, at vi oplevede jo, at der var meget store forskelle mellem særligt to af partierne, både på finansieringsdelen, eller i høj grad på finansieringsdelen. Og det var vi simpelthen nødt til at få bedre greb om, før det vil give mening at samle flere om det. Og det er der heller ikke nogen hemmelighed, at som det så ud på et tidspunkt, så var der i hvert fald et parti, det var meget svært at se, kunne være en del af det samlede fælles. Det er en proces, som vi selvfølgelig skal reflektere over efterfølgende. Men jeg har svært ved at se, at det havde givet nogen mening at samle os i plenum, allerede ved opstarten af forhandlingerne. Det fandt vi ud af i løbet af sættemøderne, som vi jo havde. Altså først på en mandag, tirsdag, onsdag, ikke også? Så jeg synes egentlig, vi gjorde, hvad vi kunne for at lave et godt og gedigent grundigt forarbejde. Og jeg synes også, man kan se det på det budget, fordi vi jo ender med at sende ud som socialdemokratisk, fordi det minder jo til forveksling, om det de så er samlet om. Og det udtrykker jo lidt om, hvor langt hen ad vejen vi egentlig var enige, og hvornår det så er, at de har valgt at sætte sig sammen om de sidste rester, ikke? Særligt om finansieringsdelen. Og det er jo der, hvor jeg så også stiller spørgsmålstegn og har spurgt dem, det vil jo komme i en udsendelse. Hvor er det, I adskiller jer de enkelte partier på væsentlige punkter fra Socialdemokratiet? Der er ikke det helt store, som jeg kan fornemme det, men det er igen det, vi ikke har hørt. Føler ikke, der har været en forhandlingsvilje til at give and take i forhandlingslokalet. Og det er jo lidt svært, fordi det er jo dit første budget som nyvalgt borgmester. Ja, men altså udfordringen her, det er jo give et, tag fra et andet, ikke? Det er, fordi, grundlæggende, så var vi jo i hvert fald rigtig, rigtig enige med de fleste af partierne, faktisk. Altså det stadigvæk stod og faldt med, eller for os, ikke? Det var netop finansieringsdelen. Og uden at begynde at gå i detaljer, så er vi jo enige om, at vi på begge sider, at vi jo tager en temmelig stor del af kassen og bruger til at finansiere de udvidelsesforslag, vi har, og i øvrigt også at tilbagekøbe nogle af besparelserne. Men altså, vi har jo for eksempel ikke lagt udefinerede besparelser ind på chefer og ledere, hvad der jo ligger i deres budget, ikke? Vi har heller ikke lagt konkurrenceudsættelse i det omfang, som de har lagt ind, også sådan uden nærmere defineret. Altså, så der er nogle løse ender hos dem. Vi har bibeholdt en investeringspulje på godt 15 millioner, både i 25 og 26. Det er jo den pulje, der giver os et budgetværn, hvis der er nogen, der går over et eller andet sted. Der har de valgt at beholde 11 millioner i 25, men afskaffe den i 26. Altså, så der er sådan flere af de der... Det er altså, for nogen vil det være teknikaliteter, men det er jo det, der får et budget til at hænge sammen i sidste ende.
Ja. Nu har jeg jo haft den mere eller mindre utaknemmelige opgave at være med i budgetforhandlinger rigtig mange år, og Christian er faktisk den fjerde borgmester, som jeg oplever af det her, hvor i de sidste tre har jeg jo siddet skulder ved skulder med i forhandlingslokalet. Og vi var simpelthen, det punkt vi var nået til, der var så stor forskel på finansieringsdelen, og der var vi arbejdede på, vi vil gerne kunne rumme alle partierne, men der var det nødvendigt at få blødt op på finansieringsdelen, særligt ved to partier, for at vi kunne samle det sammen. Og det synes jeg faktisk, Christian, han gjorde et fantastisk godt og meget tålmodigt pædagogisk arbejde i den retning. Det lykkedes så bare ikke. Altså, vi blev overhældt indenom, og sådan er det. Men jeg er godt klar over, at det her det bliver meget hurtigt til noget politisk spin, og nu skal man udstille Christian som en ny borgmester, som der ikke ved, hvad han har med at gøre med. Christian, han har mange års erfaring i at forhandle osv. Og det er slet ikke der, problemet det har været. Det er simpelthen andre ting, der spiller ind, hvor man måske har haft lyst til at udstille nogen, i stedet for at indgå i et konstruktivt samarbejde, som jeg vurderer vil være bedst for byen. Vi spurgte jo også, Christian, vi skal jo ikke tale forbi dig. Nej, det er helt okay. Det er fint nok. Ved 100-årsdagen, eller 100-dages borgmesterperiode, hvorfor det var vigtigt med den her enighed i byer omkring patienter, at prøve at tilstræbe den i hvert fald. Men hvordan bliver det at skulle samarbejde med andre om at fordele de her penge, der er? Altså? Jamen altså, hvad hedder det? Altså, livet går videre, ikke? Og vi sidder i byrådet samtlige 21, ikke? Så selvfølgelig skal vi da nok finde ud af det. Det er jeg ikke i tvivl om. Det bliver ikke os, i hvert fald, der kommer til at være sure eller knævende. Det kommer man ingen steder med i politik. Det er op på hesten, og så derudad igen. Altså, vi går konstruktivt til det her. Ja, ja, ja. De andre år, der har der også været et enkelt parti øvrigt på skift. Nu er det måske bare vores tur. Der har været et parti på skift, som der ikke er kommet med i budgettet, men det har ikke noget været. Derfor har vi jo ikke sat vedkommende over i en krog, og så har vi selv kørt udenom. Vi har inddraget alle i det arbejde, fordi vi har en by, vi skal lede, og vi skal udvikle på. Og det er da min klare forhåbning, at sådan skal vi også arbejde fremadrettet. Og så kan man jo tilføje, at på sin egen lidt spøjse måde, så var det jo egentlig befriende, at vi kunne fremsætte et ægte, ærligt, socialdemokratisk budgetforslag, uden at vi skulle tage hensyn til andre partier. Det har vi godt nok ikke prøvet i mange, mange, mange år. Fordi vi jo altid har prøvet at samle og favne. Så det var faktisk en helt befriende øvelse at kunne skrive det færdigt her i løbet af formiddagen. Og så i øvrigt jo sende det til jer, da det var færdigskrevet. Og det gør jo også, at nu kan man se, hvad var det Socialdemokratiet ville, hvad var det resten af byrådet ville, altså fra Enhedslisten og til DF i samme familie. Og det skal fredertianerne jo så tage stilling til. Det er jo den ærlige måde sådan at gøre op, ikke, hvor det er, vi er henne. Det synes jeg, altså personligt, det synes jeg måske egentlig er meget rart. Altså det er i hvert fald en befriende anderledes. Men er det valgkamp, der er gået i det? Altså i byrådet og i politik, så er der jo et eller andet sted altid en valgkamp, der ligger et eller andet sted. Det skal man jo ikke. Altså, der er jo ikke noget tidspunkt, hvor man ikke er opmærksom på, at der er 4-årige stopprøver i det her. Christian, du er jo ikke alene spidskandidat for Socialdemokratiet. Du er borgmester. Ja. Formand for kommunalbestyrelsen. Yes. Yes. Som jo som formand har en opgave i at samle så meget som muligt tillid. Har du tillid til byrådets partier, som, eller nogle af partierne, som måske har dolket dig i ryggen? De har valgt at lave et budget udenom Socialdemokratiet. Men jeg vil forfejle min opgave fuldstændig, hvis jeg begyndte at tage det her personligt. Altså, min rolle som borgmester er uforandret. Og jeg agter også, hvis vælgerne vil, at være borgmester i 26-27 osv. derudaf. Men det er jo vælgerne, der i sidste ende træffer beslutningen om, hvem er det, der skal sidde i midten, nede i byrådssalen. Og det er jeg ganske tryg ved at overlade til dem. Så. Nu er det voldsomt udtryk, har dolket i ryggen, fordi vi skal arbejde videre, vi skal arbejde sammen, og det skal vi gøre for Fredericia. Jeg kan føle måske, at der er nogen, der er gået bag min ryg. Ja, det er også sket, men det er en del af spillet. Mm. Sådan er det. Men der er ikke, altså, vi dolker ikke hinanden i ryggen. Det er ikke, sådan oplever jeg det ikke. Altså, du ser stadigvæk et socialdemokrati, som der vil gå ind og arbejde maksimalt for at præge Fredericia i en socialdemokratisk retning. Selvfølgelig er der det. Og vi har 9 mandater, vi skal varetage for vælgerne, og det vil vi gøre på den bedst mulige måde. En afsluttende bemærkning, borgmester? Nej, jeg tænker, jeg er ikke de store visorer, men livet går videre, og det gør det også efter de her budgetforhandlinger.
og vi sidder 21 medlemmer i byrådet i Fredericia, og selvfølgelig skal vi nok samarbejde også fremadrettet. Og vi varetager vores opgaver, som vi altid har gjort, uanset det her lidt underlige budgetforlig. Tak fordi I kom. Selv tak.